velkommen til den her fodboldkamp med Cristiano Ronaldo. Der skal lave sakser. Eller sakse i mål. Sakser. Og vi går bare i gang. Du skal gå væk, din klovn. Hvad rammer dig på? Oh, that is so close. Jeg skal lave sakser. Cristiano Ronaldo. Kom nu. Oh my god. Oh, det er tæt på. Tæt på basket. Og ja, hvis ikke har vidst det på den her video, så skal Vilfred så lave sakse. Ja. Sakser. Sakser. Kom så sakser. Jeg tænker også, at Vilfred skal skyde lidt på mål. Han skal score mange mål, skal han. Ja. Oh my god, Ronaldo. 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 Tekniske problemer. Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Oh, that is so close. Det var en lille teknisk fejl. Det der skete, det var simpelthen, at der var en gren. Ja, det var Se, simpelthen den det. der. Prøv at se, hvad Avs den gør. Ja, det gør også. Den gør virkelig Avs. Ja, det gjorde nas. Det gjorde ananas. Ja, det gjorde virkelig ananas. Oh my gosh, that is so close. Ananasen gjorde ondt. Den der gren, den er bare så dum. Ananas. Ananas er dum. Ananas. Hvad er det nu, den frugt der? Hedder det overhovedet en ananas, eller hvad Ja, fanden? det hedder en ananas. Hvad? Det hedder en ananas. Ja. Nej, gør det. Gør det? Det hedder ananas. Ja, ananas. Det er det. Det hedder? Jo. Jeg tror det. Eller så er det anas. Ananas. Hvorfor skulle det hedde ananas? Fordi måske det er ikke så mange Ananas, det ender. er sgu da ikke et navn. Jamen, det kan da også godt være en frugt, eller hvad fanden det er. Ananas. Hvis det er ananas, prøv at tænke, hvor mange A der Ananas. Der er 5 ender i ananas. Jeg sagde A'er. Nå. Ananas. Der er 3. Ja, nu skal du kigge. Den der filmer. Jeg brækker mig lige om lidt. Så tænker jeg, at du skal skyde på mål. Nej, jeg kører fra. Du skal score, simpelthen. Nej. Jeg ved ikke, hvad der sker med mig lige i øjeblikket. Lige før der lavede en sack til den, så er jeg næsten oppe i krydset. Ja, Prøv og at nu se. kan jeg bare slet ikke. Det er altid en video, kan jeg ikke. Det kommer nu, jeg lover det. Jeg rammer jer i hovedet. Oh my god, goal. Okay, prøv at se nogle syge skills. Det er ret svært at krible med kamera. Det kan jeg godt. Til jer, der elsker jul. Som jeg gør, jeg elsker jul. Jeg elsker også jul. Til jer, der også elsker jul, skriver, at de hader Leo. Skriv, Nej. skriv, hvis du siger det igen, så siger jeg bare, at du skal ikke subscribe til din Jo, kanal. prøv at. Hvis I elsker jul, så like og subscribe til Leo og mig. Ja, og der er link til Vilfred nede i beskrivelsen. Yep. Jeg finder. Jeg tror. What a miss. What a miss. Tekniske problemer. Goal. Oh my gosh. Oh, Cristiano Ronaldo. Sacks is back. In the goal. Kom igen her. Ej, kom igen. Nej! Den var inde. Den var inde. Prøv at se. Ja, Hvis den der var inde, mand. Helt op i krogen jo. den var inde. Nu er jeg god. var en lortebold til at ramme ordentligt. Og så blev det
rigtig Ronaldo-saxen. Goal! Cristiano Ronaldo. Jeg landede på penis der. Jeg så det godt. Jeg er næsten. Jeg er nu helt oppe. Ja, du har den. Det var så tæt på. Hvis det var basketkurven, ikke? Det var fordi, jeg gjorde det der. Det var so close. Det må være ret hårdt at være kameramand. Jeg har virkelig ondt i hånden lige nu. Ja. Oh my god. Jeg jonglerede bare. Jeg har en idé nu. Hvor skal den her? Jeg mærker bedre stille over her. Hvad siger du til det? Det er svært. Skal have den helt op nu. Den var inde. Jeg var inde. Nej. Vi prøver altså lige herhen nu. Prøver vi altså lige her. Hvad hjælper? Ej, det hjalp ikke. Det gjorde det helt værre. Hvad siger du til det? Nej, jeg magter ikke mere. Skal du skyde på mål, eller hvad? Nej, jeg skal ikke. Ikke før, at jeg har lavet en, der står perfekt. Okay. Det er ret sjovt at være kameramand, faktisk. Oh my god! Og så er den også op her. Ej, hvis du gjorde det her, det også været alt for meget. Yes! Hvad? Det var vildt! Hvor sad den? Den sad her, tror jeg. Ja, den sad sådan der. Og jeg stod, Okay, det var vildt nok. der var sygt højt. Det var fucking Altså, jeg vildt. stod sådan her, så lavede jeg den. Og så røg den herover.